Jamen, jeg blev færdig i sommeren 18, og det var jo et stort skift lige pludselig at have haft sin trygge vante gang på Aalborg Universitet til at skulle ud og finde et arbejde. Jeg valgte faktisk at smide mit CV op på LinkedIn og skrive, at jeg var jobsøgende, og jeg var åben over for hvert job, som ligesom kunne relatere sig til den uddannelse, jeg havde. Og det var egentlig ligegyldigt, om det var i Aalborg, hvor jeg boede, eller om det var i hele landet, hvor, uanset hvor det var henne, var jeg interesseret. Hvis det var det rigtige job, var det rigtige match. Og så var jeg så heldig, at min eksaminator, Sensor, på det tidspunkt tog kontakt til mig, fordi jeg netop postede det CV. Så der var LinkedIn virkelig en stor hjælp i min jobsøgning. Det var meget bedre end at sende en masse ansøgninger ud, hvor man næsten ikke hørte fra nogen af dem. Jamen, jeg var især rigtig glad for, at jeg valgte at tage på udenlandsophold på 5. semester til Australien. Og i praktik i Amsterdam, hvor jeg var i et hollandsk designstudio, der hedder Alsgaard Design. Lige nu er der jo lidt udfordringer for de studerende med at komme ud, men jeg har virkelig kunne drage nytte af de teknikker, jeg har lært, blandt andet i Australien og i Holland, som har været anderledes end dem, jeg kunne lære på studiet og i danske virksomheder. Så der har jeg helt klart kunne også bidrage med nogle ting hernede i mit job i Atlenco via de indspark og anderledes tankegange og så videre. Ja. Jamen, mit råd til jer, der snart er færdige, det er, at I skal nyde tiden her på universitetet og tage den med ro, og så skal det hele nok gå jer godt, når I engang er færdige og skal ud og søge et job. Der er jobs derude, og der er nogen, der venter på jer, så nyd tiden.